Der er han for smart. Karim Zaza. En blunder af Zaza. Ej, hvor han dummer sig der over for Henrik Bødker. Han er så tit spillet smart dernede, Zaza, med de her små finter. Det koster. Ja, det er Zaza på godt og ondt. Bidrager med underholdning. Nu er han været fantastisk i marts. Det var en dårlig start på april for ham. Ingen far på færre på nogen som helst måder. Den her tilbagelægning, synes jeg er ok, han kan lægge nok første gang. Og det er jo sådan, at modstanderen taler også om, at man skal presse Zaza, fordi han laver sparkefinten, og det ved Bødker rammer ham. Altså, den smutter jo over vristen på Zaza. Ser vi den her. Se der venstrefoden.